5 år siden, og jeg skabte et palads. Så sygt mange ting, for der var masser af plads. Spruten på bordet og fulde far skulle i gang. Ja, han skulle ryste røv til hans yndlingssang. En lille bitte tunde, så hun tror hun var sød. Jeg fyldte himmelstopper, nu hun fucking død. Et øjeblik stillhed til dem, der så det hele. Mest fordi Kælling ikke ville dele. Der går forbi, måske jeg bare en wannabe. Jeg tager den op, men siger ikke noget. Måske er titlet bare god. Jeg skulle hjem, men kort tid efter er det byen i mine hæfter. Fuck er det flere piller, siger bare nej. Hør nu her, kæng det forbi, ikke mere fucking lort. Der siger svej, det lukker altså lort. Du ved godt, hvad jeg har gjort. Tror jeg bare, jeg går hjem, for det er mit fucking hjem. Det er mit sygt, rimelig nice. Tror jeg sagde hjem twice. Fuck et lille plads, jeg så lige glad med han med match. Shit, jeg koger feber høj. Er det en halsvink høj? Og igen. MVP to the MVO. Min mor hedder Vinnie, og min far hedder Bo. Yeah!